Det er tit, at jeg sidder hernede og nyder hvert sekund af mit liv. Jeg elsker, når der er stille, og jeg finder roen i mig selv. Tanken om, at jeg måske ikke lever den dag i morgen, er en skrækkelig fornemmelse. Mit navn er Nanne Kristine Pedersen. Begge mine forældre er organdonor, og det har jeg også tænkt mig at blive en dag, når jeg endelig er gammel nok. Man kan donere sit hjerte, nyrer, lunger og lever væk. Gør man dette, kan man redde op til hele 6 liv. I 2013 var der 543 på ventelisten. 305 fik udført deres transplantation, mens 32 døde på grund af ventetiden. Men dette kan du være med til at lave om på. Bliv organdonor allerede i dag, og bliv det inden dine pårørende er nødt til at bestemme, om dine organer må blive doneret væk eller ej.